Vand har helende egenskaber. Det har vi vidst gennem historien. I de tidligere skrifter så var det sådan, at der var folk, der vandrede til kildens udspring, fordi der vidste man, at man kunne få heling og lindring. Så kom klostrene, og så kom kuranstalterne, og de placerede sig sjovt nok samme sted. Det er ikke noget, vi bruger længere i Danmark, fordi vandet er blevet så forurenet, vi er nødt til at trække det længere nedefra. Vi er nødt til at trække det fra grundvandet. Men der er ingen tvivl om, at dengang vi stadigvæk kunne trække det fra kilden, så var kilden også vand, som havde flere mineraler med sig, og dermed var det mere basisk, og så havde det liv i sig. Det var vitalt, det havde snoet sig gennem landskabet og havde den her energi med sig, som man kunne overføre til kroppen. I dag er det grundvand, vi drikker. Det er dansk postevand. Det er vand, som er okay og helt klart bedre end alle mulige andre drikkevarer, som du kunne finde på at købe, som cola, som juice, som mælk, fordi det er stadigvæk H2O, det er stadigvæk vand. Det jeg kunne tænke mig, det var, at du næste gang, når du havde ondt, så i stedet for at gå hen og tage en pille og drikke vand til, så drikker du kun vandet. Og du drikker faktisk 3 gange vandet, altså 3 glas vand. Og så prøver du lige at mærke efter en gang, om det gør en forskel for det problem, som du ville have spist en smertestillende for at løse. Det er i hvert fald noget af det, forskningen siger, det er, at vand er helende, og hvis vi alle sammen drak meget mere vand og fik vores vanddepoter fyldt op hver dag, så ville vi også have langt færre smerter og langt mere trivsel, langt mere velbehag i kroppen. Jeg håber, du vil prøve det af. Dejlig dag til dig.